det må man sandt sige, de gjorde. De gik fysisk og aggressivt ind i duellerne. Se bare her, Kasper Juhl, god skuldertackling han laver der. Men når forsvaret er godt, giver det også nogle gode muligheder den anden vej. Se bare her, Mike til Michael Juhl. Torben Johansen får et godt drive over banen lidt efter og får lagt et perfekt indlæg til Jesper Hillersborg, som så hætter den rigtig flot ind. Også en anden fin mulighed her med Mikkel Thiem, som tager et godt drive forbi og afleverer den ud til Dennis Andreasen, som så prøver sig med et indlæg, men det mislykkes desværre. Men forsvaret stod så rigtig suverænt i første halvleg, at de kæmpede og kastede sig, og de var fysisk overlegen. Se bare Kasper Juhl der. Men hvis forsvaret, de kan jo ikke selvfølgelig ikke tage alt, så derfor var det også godt at have en god målmand, og det havde de sandt også med Mads Mikkelsen på kassen i dag. Han stod bare suverænt. Se bare her, Stefan Wirtz får lagt en perfekt aflevering mellem 2 meter forsvar til Michael Juhl, som skubber sig til friløberen, og selvfølgelig også løber sig lidt til den. Men anden halvleg var en helt anden affære. Der kan man sige, at Silkeborg de havde fået noget at vide, som gav dem lidt flere chancer, og det må man selv sige, at de gjorde. Prøv at se her, en kæmpe chance blev svært afbrændt. Men efter Silkeborg de fortsatte i det tempo, og de blev bare ved og blev ved og blev ved. Og her kommer nok kampens største afbrænder. Boom, langt over kassen. Ikke særlig godt. Men efter Silkeborg blev ved og blev ved, og med vilje, så kommer ting sager bare ikke med det her skud. For der stod Mads Mikkelsen nemlig i vejen. Men de blev ved, og de kom ud under målmanden, men de kunne stadig ikke få den ind. Og det var en svær kamp for dem. Så får de lidt underlig clearing her, og måske en hånd på, det kan diskuteres, men i hvert fald frispark i den lidt voldsom tackling, Kasper Juhl laver. Og ja, scorer de efter Silkeborg. Ja, det var ikke så godt, men Funder blev mere aggressiv i det spil, og en lang fod og en god skuldertackling kunne gøre det, og ja, så lille dribling også forbi. Det var rigtig fint op til Stefan Wirtz, som så tager et godt træk ind i banen, og så desværre ikke så godt skud, men det kan selvfølgelig ændres. Michael Juhl fik også et fint frispark lagt ind over, men ja, det var sådan lidt halvhjertet. Der var ikke nogen, der gik ind i den. Men Funder kom der på 2-1, og de gjorde det ved det mål her af Dennis Andreasen. Rigtig fint hættet ind, stensikkert. Og det gjorde selvfølgelig, at FC Silkeborg de pressede meget mere hårdt op, og gik op med flere spillere, og for eksempel deres 2 meter forsvar kom op. Og det gav selvfølgelig nogle fine chancer den anden vej til Funder også, som desværre ikke fik udnyttet det til perfektion. Men FC Silkeborg blev ved med at kæmpe på, og de kom til nogle kæmpe chancer her til sidst også. Og de kørte den hele tiden til baglinjen, det var lidt deres taktik, tror jeg, og så tilbage, altså bare få den ind over, og så håbe på det bedste. Og man vil sige, i den her situation var det lidt heldigt med, at det ikke blev clearet der i første omgang. Men Mads Mikkelsen er igen på kassen, og han stod rigtig fin kamp. FC Silkeborg blev ved med at forsøge, men ja, held var bare ikke med de orange gulerodsfarvede i dag. De blev ved med at kæmpe og se den her chance her. Lige foran stregen hætter man den simpelthen ikke ind. Og det endte jo så alligevel med, at de blå gulstribede, de fik jo håneretten, og så også den endegyldige sang. Det var det for Funder, hey, hey, hey!